Was soll das? Was kriegt man an? Wer ehrlich? Wer ehrlich, kriegt man an? Sander, kriegt man an, boah. Und so die Yoga. Morgen-Yoga hin. Ja, der Nejrørmaskine. Det er din far, der har bedt mig. Ja, jeg har bagt den. Sygt, jeg har skaffet en. Nå, hvor dejligt. Ja, så dejligt. Hvor skal du hente den? Aalborg. Oh. Så er du tilbage i aften, eller hvor lang tid tager? Ja, ja, jeg kommer tilbage i aften, mand. Okay. Bare lige over og tilbage. 4 timer hver vej. Når det er virkelig sødt, at du gad at gøre det. Jeg blev fandme også glad, ja. Ja. Farvel. Hej, hej. Hej, hej. Jule! Så er det en roadtrip. Censureres. Godmorgen. Godmorgen. Han skal i hvert fald censureres. Du må lige love mig. Ellers får jeg bange. Sidste uge, der var jeg til noget familiemiddag hjemme hos Annas familie. Og så sidder vi siden af hendes far. Glug, jeg sad bare og drak kolde, fordi der var ikke nogen, der gad at snakke med mig. Ikke? Så vågner jeg op dagen efter. Rigtig ondt i hovedet. Så ser jeg på min telefon. Klokken er 9:15. Bang, der er en sms fra min svigerfar. Det har jeg aldrig fået før. Åbner sms'en. Står der. Du er min bedste svigersøn. Og så var jeg nødt til lige at ringe til ham, fordi jeg kan ikke huske, hvad jeg har sagt derinde før. Vel, jeg blev stiv. Den dejemaskine, den redder mit liv. Jeg elsker dig. Hvad fuck er det nu, jeg rodet mig ud i, ikke? Så okay, hvad er målet? Det sviger faktisk kærlighed. Hvad gør det? Jeg vinder en masse point. Så er jeg inde i varmen. Så er jeg inde i familien. Så accepterer de mig, ikke? I det mindste er han glad lige nu. Og Anna, hun er også helt oppe at køre. Ej, det er faktisk ret perfekt. Man kan virkelig se, hvordan det giver sådan easy points. Går vi bare ind, låner bilen, kører til Jylland. Skaffer en fucking dejmaskine til svigerfar. Sådan. Hvor går det, du? Går godt, så. Har du det godt? Hvad så, mor? Ja. Mwah. Det går godt, så. Ja. Jeg kender ham godt. Ja, ja. Hvor skal du med bilen? Værkstedet. Den begyndte bare at sige sådan en underlig lyd. I går, der lånte den, begyndte at sige sådan... Tak. Tak, mor. Man kører forsigtigt, okay. Ikke også? Ja. Vi ses. Har det godt. Vi ses. Hej, hej. Hold op. Hej. Vi ses. Hej, hej. Vi ses. Hej. Salam. Salam. Hej. Okay. Men nu har vi bilen. Det var stadie 1. Klaret. Bider i programmet. Home sweet home. Den her bil fejler ikke en fucking skid. Den kører som en drøm. Alt virker, den her. Blinke, blinke. Alt virker. Den her bil, den er hydromatic. Den er super fantastic. Og den er automatic. Hvis der er en person, der skal kunne måle sig med mig, så må det være Cobra til det knas. Mig og ham, vi plejede at være partners in crimes. Han er sådan lidt min lillebror. Alle store forretningsmænd har haft en mentor. Eller endnu større. Har været mentor. Eller er mentor. Jeg tog Sylle ind. Jeg skabte ham. Jeg gjorde ham til Cobra knas. Jeg formede ham. Jeg gjorde ham til det monster, som han er i dag. Jeg gjorde ham faktisk så meget til et monster, at han blev så brandhamrende varm. Der var så mange, der var efter ham, fordi han tog alt arbejdet. Og han var nødt til at smutte for byen. Jeg vil faktisk sige, at jeg lidt lavede en Frankenstein. Jeg blev selv lidt bange for ham på et tidspunkt, hvor jeg sådan, hey, ikke bide efter mentor. Du skal ikke bide af ham, der fodrer dig. Så jeg sendte ham til Aalborg for at køle lidt ned. Han havde brug for at chille lidt. Skatterbando. Ej, ochte. Jeg kan bare mærke hans energi gennem røret der. Lige snart han bare tager den. Goddag, det er Cobra. Så Cobra, det er Joe. Så blev han helt sådan der. Yes! Hvor en knister tændte. Hvem har en dejmaskine liggende, mand? Han er en legende, ham der. Når dagen er slut, og jeg afleverer den dejrørmaskine, så bliver Anna bare så fucking glad. Vi ses i Aalborg, mand. Jeg skal ikke tro, man er noget herovre. Det kan godt være, at det er... går lidt langsommere, det er lidt mere jysk. Folk, de snyder dig. De ser altid med et lopmand. Hvis du er på vej på ferie, du vil have pakket bilen, bang. Det hele er blevet taget, ligger 100 kroner. Nå, tak for en god handel. Vi kørte hele vejen for at komme op til lille, bitte gubber. Ej, vi skal ind og se, hvordan legenden har det. Hvad er det der? Det er 9A. Det skal være 9B. B. Hvor er en dame?
Hej, jeg leder efter Cobra Knas. Hedder han det? Sød. Vil du have besøg? Hvad er det, Sølle? Tak. Hvad sker der, mor? Hvad sker der, mand? Kan du se dig? Hvad sker der? Er det din mor, eller hvad? Ja. Har du ikke mødt din far? Åh, du bange sådan. Du bor med din mor, du? Ja, men det er hendes hus, jo. Hvorfor har du ikke din egen lejlighed? Lav profil. Der er rimelig stylet herinde. Ja, det er lækkert. Slips og kasketterne og... Hvad med maskinen? Jamen, den er ikke her. Har vi så travlt, eller hvad? Ja, vi har lidt travlt, ja. Så lad mig lige afslutte det her, og så... så rykker vi. Vi ses, mor. Hej. Tak. Du får dig ud, ikke? Ikke spille så meget computer. Ej, det er hyggeligt, nej. Skal jeg lære dig at spille Hearthstone, eller hvad? Fuck, det er det. Ferrari. To Ferrari. Ferrari's. Det er en Audi, den anden, bro. Det er Audi A8, eller hvad? Wow. Mamma det, jeg siger, der bliver lavet penge op. Tror du ikke bare, at de er lejet, eller hvad? De er ikke lejet, de her. Og folk er sådan... De stoler måske også stadigvæk lidt mere på hinanden og sådan noget. Folk, de låser heller ikke deres dør heroppe. Nej. Jo. Mener du? For real? Ingen overhovedet? Måske nogen, du ved, i en opgang og sådan noget, men derhjemme sådan der... Hus og sådan noget? Noget? Ja, hus over det hele. Ja, så. Det er rigtigt. De siger hej til dig heroppe. Ja, okay. I kassen nede i Netto. Hej, hvordan går det på dag? Vi kalder hinandens efternavn som fornavn, forstår du? Ja. Det hedder bare Sørensen, eller Jensen, eller Hansen. Du ved, hey, hvad sker der? Jeg chiller lige sammen med Hansen. Så ved de, hvem det er. Efternavn? Ja. Siger du også det sådan der? Nej. Lad være at lyve. Gør du? Siger du det? Nogle gange. Hvad kalder de så dig? Jeg hedder bare Sylle, jo. De kalder dig ikke Cobra over, eller hvad? Nej, men jeg har lagt ham lidt på hylden der, og da jeg tog fra København, hvor jeg tænkte, jeg må hellere lige holde lidt lav profil, og... Jeg gav dig ikke det der navn for sjov, jo. Nej, det ved jeg godt. Nu er det Joe og Sylle. Det er ikke så sejt, vel? Joe og Cobra. Han er sådan der. Cobra. Joe. Joe. Sylle. Ja. Bare du kan blive sådan Jyllands... Sony. Sådan der, sov middagslure og... Har du begyndt at sove middagslure? Ja, jeg sover en middagslure nogle gange. Det gør jeg. Lad være. Hvorfor? Spiller tid jo. Du kan bare sove om aftenen. Det er fint nok jo. Jeg sover også om aftenen. Du er ikke blevet en baby. Det er kun babyer og gamle mennesker, der sover middagslure. Nå, hvad så med den dejrør? Vi henter den lidt senere, når det bliver mørkt. Hvad senere? Ved jeg ikke. I aften engang. Han har den først senere. Håber, jeg skal tilbage til København, jo. Ja, det ved jeg godt. Nu hygger vi, bro. Men hvad? Vi skal også lige ordne nogle andre ting. Det er også rigtigt. Vi skal nok have lidt tid med mig og dig også. Hvorfor? Hvor meget kan vi lave i den her by, altså? Prøv lige at kigge. Den er helt grå, jo. Prøv at kigge den der udsigt. Aalborgtårn og alt muligt. Det bliver kaldt Nordens Paris, mand. Der er muligheder her. Nordens Paris? Ja. De har vist aldrig været i Paris, dem her. Heroppe, der hedder det en rullekebab, jo. Det hedder ikke en dunum. Jeg er lige typer en sten. Mm. Man kan slæbe, hvor langt fra København han er med den her. Hvad tænker du? Er det ikke godt at få noget at spise? Så... Jo. Helt klart. Hvad skal vi lave? Skal vi ikke lave en båd? En båd-båd? En båd-båd. Altså, gammeldagsbåd. Du mener det? Få bare din gris, mand. Det skal vi godt. Rule number one, når man laver crime, det er bare at tage det stille og roligt. Lad være med at virke, som om du er i gang med at lave en crime. Bare tage det. Gå videre. Lige vink til folk, hvis det er. Lad som om det er dine bord. Ligesom i gamle dage. Easy money. Er Cobra-knasen ved at være i gang igen, mand? Har du prøvet sådan noget før? Jeg har ikke prøvet de der. Wow. Slap af. Gav, hvor det regner, mand. Fuck, et klamt ved vejr. To cykler for ens pris. Har du ikke nok at pay? Nej, desværre. Kør godt på forhjulet lige nu. Tak skal jeg have. Jeg kan bare ikke give tilbage. Jeg kan give dig et godt tilbud. For den der? Han har en. Den her? Ja, jeg er der også. Cobra, jeg kører en tur. Så er der åbent nede ved den store varevogn. Jeg ligger lige ved sit. Wow. Så er der åbent nede ved den store varevogn. Det er visitkortet.
Sådan op, Ben! Cooper, giv mig et billede. Her ser vi tre skyer, flot stille hav. Her der kører vi dansk bøgeskov, rødt træ, grønt træ, to billeder, 30 kroner. Alle i varevognen for 100 kroner. Nu kører vi en ny stil, som vi ikke har set her før. Vi kører et minut ind i varevognen, 100 kroner. Tag, hvad du kan bære. Man kan se alle de andre, de begynder at få helt røde øjne, fordi de er totalt nervøse for den stil, vi kører herude. Fucking Jylland, mand. PH-lampe! Sådan, højre, grupper. Højre. PH-lampe! Giv mig lidt mere lyd. Ja, tak. Gæt et jydevær. Hej. Hej, mor. Hej. Nå, fuck. Hej. Hej. Hej igen. Hej igen. Jonas. Det er hyggeligt at være i ånderen. Ja. Vi skal faktisk bare have to burger. Crips and beans. Ja. Ja, okay. Det er det samme. Ja, okay. En cola, tak. Tak. Det er din mor, jo. Ja. Hun har mange arbejde. Ja, jeg fatter ikke. Hun har også gang i den. Cola til drengene. Tak. Tak. Værsgo. Ja, fuck er det her, Cooper. Det hedder mig ikke en cheeseburger, mand. Jeg har fået nok af den her burger, mand. Jeg får kraft af den, mand. Du kan bare tage de restede løg af. Det er ikke de restede løg, mand. Prøv at se, den ligger og bader i sovs, bror. Prøv at se det her lort. Jeg er ked af, at I skal se den her Cooper. Det var virkelig ikke den her Cooper, jeg havde regnet med. Er det virkelig? Ej, det er en fejl. Det er en fejl, jeg ringede til ham. Det var det. Se, det er det, Jylland gør. Det er det, fucking Jylland gør ved folk, mand. Øv! Det er ligesom din standard bare sunket. Hvordan kan du synes, den der burger var god, den lå og bad i sovs og remoulade? Min mavesylle, mand. Det der fucking sovs fucker mit system helt op. Nu kører vi over og henter den der rørmaskine. Mener du det? Ja, det mener jeg. Nu? Ja, lige nu. Lad os komme i gang. Venstre. Det er en fucking bager, Cooper. Selvfølgelig er det en bager. Skal vi have en rørmaskine? Tror du ikke, vi har bager i København, eller hvad? Mener du, synes, det er inde i en bager? Ja. Hvad er forskellen? Nu har vi kørt hele vejen til Aalborg for at lave et knæk i en bager. Fordi jeg gerne vil se min bror. Hvad mener du? Mad. Skal du se Aalborg-nøglen? Hallo? God aften. Det kunne jeg godt have gjort i København. Det krævede ikke 4 timers kørsel og en færgetur. Jeg har hygget mig. Har du ikke hygget dig? Ærligt talt? Ærligt talt? Nej. Du har slet ikke haft det griner sammen med. Hvad? Jeg fik ordnet din rørmaskine, som lovede jo. Jeg havde styr på det. Var det osten, det der? Ja, det var ost. Jeg ser jo ikke så mange drengene mere fra København. Så jeg bare håbede, vi skulle hygge os. Det gør vi da også, mand. Det har vi også. Du sagde lige, at du ikke havde bygget dig. Ja, man. Det er ikke, fordi jeg er sur. Jeg er bare sådan lidt skuffet. Det er ikke, fordi jeg er sur. Jeg får bare sådan lidt færdestress nogle gange, hvor der lige pludselig er nogle andre ting, der siger sådan, fuck, det bliver også lige nødt til at få styr på, og sådan noget. Papa loves mamma. Præcis. Jeg har hygget mig.
Du har haft den bedste dag. Det var godt at se dig, mand. Men vågn op. Ja. Okay? Ja. Jeg har brug for dig lige. Okay. Hils konen. Det skal jeg nok. Og hils din mor. Det skal man gøre. Hvad skal han lige? Må jeg godt tage noget om de der også? Joe? Ja. Og dit efternavn. Tick. Jeg blev lidt træt af at være sammen med cyklen en hel dag. Jeg må bare lægge dig ind. Skal du noget et? Nej. Norske. Ja, danske. Norske, skal du med norsk? Ja, den skam. Skam? Ja, det er skam. Skam Norge? Ja. Kom on, en mand. Skål! Christian! Christian! Åh, Christian, du bamser dig! Kom med på tæppe nu. Ja, ja, ja. Hvilken kom kanal? Kom med på tæppe! Jeg har så meget lyst til at gå derude. Aalborg, København. 3 timer og 22 minutter. Ny rekord. Her kommer præmien. Lige til svigerfar. Security marking. Equip protected against theft. Det går altså ikke. Ses. Svigersøn. Og svigersøn. Der er 100% nogen, der har sådan... Fordi de koster så meget, så er der nogen, der er så bange for at miste den, at de putter en chip i den, så man kan spore den. Den skal bare blive stående, så smutter jeg. Den er brandvarm. Fuck. Jeg er et øko-menneske. Jeg tror, du er et færdigret menneske. Er du det? Jeg laver ikke sådan noget. Jeg har ikke nogen mikrobølger. Hallo, bil! Hvordan kan det være, at du hele tiden skal fuck det op for mig, mand? Den her middag, den betyder fucking meget, mand. Ja, men jeg prøver jo også, mand. Ja, vi går lidt i stå herude på Tønskeds Larsens Mark.